skal have en banan. Den? Piu, piu. Ja, den. Det bliver en diamant. Okay. Ja, tak. Jeg er løbe. King Kong. Hey du, hvad er der på menuen? Halvdød gris, dagens ret eller en fisk? Vi tager dagens ret. Det er en aftale. Det bliver 2 mønter. Værsgo. Tak. Dagens ret er... BOOM! En tønde. Og en kat. Altså, kat i tønden. Plus en halvdød gris. Og en halvdød rotte fundet på gaden. Velbekomme. Jeg tror bare, vi bestiller en fisk. En diamant. Værsgo. Tak skal du have. Fisk til mig. Fisk til dig. Fisk til mig. Fisk til alle. Mette, det er altid noget, jeg gerne ville have sagt til dig. Mette, du er så smuk. Vil du gifte dig med mig? Og nu, underholdning! Chihuahua! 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 Ja, selvfølgelig. Chihuahua! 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 Chihuahua!